en tur ned til vores lille bådlav, som ligger der. Og rygeovnen var der, og vandet er lige udenfor. Ja, det kan jo ikke være lutterfornøjelse det hele, så jeg må jo op og støvsuge lidt og gøre lidt rent. Det skal jo også passes. Men det må man jo så gøre. Der om bagved kan vi rense fisk. Det er så vores lille hyggelige sted. Med et lille køkken. Her sidder vi inde og hygger tit. Og heroppe er dem, der har været medlemmer, som ikke er her mere. Der, min gamle nabo. Ham savner jeg. Ham snakker med hver dag før. Men det er simpelthen meget hyggeligt hernede. Så er der bare toiletter og depotrum og sådan noget. Jeg drikker ikke særlig mange øl hernede. Kun lidt.